I ser her en Skylit All Blind. Det er en afsindig kraftig LED-effekt, der kan bruges på rigtig mange måder. Den kan bruges som klassisk blind, hvis du kun vil have ren hvid. Eller du kan også benytte de 36 styk 5 watts LED'er, som også har rød, grøn og blå ud over den hvide i sig, til en masse fede effekter. Skylit All Blind kan kobles sammen i flere, så du for eksempel kan lave et helt bagtæppe. Nogle af de indbyggede effekter i Skylit All Blind er, at de blandt andet indeholder alfabetet fra A til Z, en masse pile og andre effekter, som du for eksempel ved at koble dem sammen kan bruge til at skrive noget på dit bagtæppe eller lave nogle fede effekter. De fleste vil nok vælge at bruge DMX-funktionen, hvor den optager enten 16, 41, 144 eller 160 kanaler, afhængig af hvordan du bruger den. Bagpå har vi muligheden for strøm, DMX og farvedisplayet og de fire knapper, som man styrer hele skidtet med. Som sagt, så kan Skylit All Blind bruges på mange måder, som for eksempel at koble den sammen med flere af samme model. Det gøres nemt ved de beslag, der sidder herpå, så du nemt kan udvide og lave bagtæppet eller hvad du nu vil med netop den her type lampe.